Tror du, det er fornuftigt? Du har jo selv lige sunget din sang af på kørebanen udenfor, er alting farligt. Så må vi løbe ud i trafikken igen. Har man set mad til idioter? Idioter? Hvor er de idioter, må jeg spørge? Det er også, hun mener. Os? Jeg sad oppe på taget og så lidt fjernsyn. Altså, man har jo et meget fjernsyn deroppe. Man kan se ud over det hele. Og tænker jeg, pludselig ser jeg 2 idioter, der styrter ud i trafikken. Lige ud mellem bilerne. Så hør efter her, hvad jeg skal gøre. Først ser jeg sådan til den ene side, og så ser jeg sådan til den anden side. Hvorfor det? Hvad? Hvorfor det? Og så ser jeg sådan til den ene side, og så ser jeg sådan til den anden side. Hvorfor det? Hvad? Hvorfor det? Jo, for I skal se, om der er en masse vogne, kassevogne, hestevogne, nissevogne, ølvogne, kølevogne, motorcykler. Ja. Containervogne, pænevogne, kortervogne, sportsvogne, hvide vogne, sidevogne, knaller der. Ja. Avisbiler, isbiler, julebiler, gule biler, mange biler, lange biler, ambulancer. Ja. Og lastbiler, mastebiler, brandbiler, kranbiler, racerbiler, striserbiler, cykler. Ja. Og derfor skal jeg se jer for. Nå. Og derfor skal jeg se jer for. Nå. Ser vi sådan til den ene side, så ser vi sådan til den anden side. Og hvorfor det? Hvorfor det? Og så ser vi sådan til den ene side, og så ser vi sådan til den anden side. Og hvorfor det? Hvorfor det? Jo, for vi skal se, om der er en masse vogne, kassevogne, hestevogne, nissevogne, ølvogne, kølevogne, motorcykler. Ja. Containervogne, pænervogne, sportsvogne, kortervogne, hvide vogne, sidevogne, knaller der. Ja. Avisbiler, isbiler, julebiler, gule biler, mange biler, lange biler, ambulancer. Ja. Og lastbiler, mastebiler, brandbiler, kranbiler, racerbiler, striserbiler, cykler. Ja. Derfor skal vi se os for. Nå. Derfor skal vi se os for. Og hvis der ingen biler er, så kan I gå over og køre banen. Yeah!